og velkommen alle sammen. Ja. Også mig. Ja. Det lyder sgu godt. Er det ikke noget med, at du lige er fyldt 90 år? Jo. Så det er godt, du kommer, fordi det er et godt projekt, vi er gang i her. Ej, den er da ikke 90 år, men det er. Endnu en gang velkommen til. Tak fordi I kommer, så mange af jer. Jeg har faktisk lidt sådan en historie om, at for noget tid siden, så sad jeg nede på min plads hernede, og så kom der nogle cyklerne. Og så, når der sådan sker noget ude til højre, så kan jeg godt sådan nogle gange bare lige kigge. Og så kigger jeg på min skærm igen og arbejder videre. Men så lige pludselig, så tænkte jeg, hvad fanden var det der? Det så noget stort ud, det der holdt ude foran mit vindue. Og det var ikke så meget dem, der cyklede, eller dem, der var der. Nej, det var mere cyklerne. Så var der nogen, der var nede og viste mig, prøv at se her, hvad man kan. Så tænkte jeg, det lyder jo ret spændende, men hvad har det med mig at gøre, tænkte jeg. Og så var det de søde mennesker, der sagde til mig, ja, det har noget med pengene at gøre. Hvor Søren var meget populær lige pludselig. Og jeg vil faktisk gerne starte med at rose initiativtagerne. Der er en del af, men der er nogen, der gik foran. Og hvis I ikke går foran, så får vi aldrig skabt sådan nogle ting. Så stort, fra min side er stor ros for at have gjort det, og komme og prøve det, og sætte noget i gang. Når jeg så har sagt det, så vil jeg gerne sige, der er to cykler her. Vi vil gerne have mange flere cykler i Middelfart Kommune. Vi er nummer 2 på Fyn, som starter det her, og vi vil det gerne. Så vi skal have fat i de mennesker, der er derude, som driver virksomheder i vores by, i vores område, som synes, at det er en lige så god idé. Derfor skal vi hjælpes ad med at få fortalt, hvad er det, de her cykler kan. Og de her cykler, de kan faktisk det, som mange af os i hvert fald ved og kender og har prøvet. Det med at komme rundt, det med at komme ud i noget frisk natur, se nogle af de ting, vi før har oplevet, og alt, hvad vi nu kan finde på. Der er selvfølgelig 2 pladser foran til dem, der skal opleve noget. Men der er nu ikke til at fortælle på. Nej. Altså, den er og så er der 1 plads bagpå, og det er jo her, at vi også skal hjælpe hinanden. For vi skal have nogen til at cykle de her cykler. Og jeg er faktisk sådan, at jeg tænkte, det kunne være ret smart, hvis jeg kunne komme op med et navn i dag, som kunne hjælpe os. Og jeg har snakket med Hans-Erik Brøndtrud. Og han er faktisk indvildt i at være pilot en gang imellem og cykle en tur rundt. For han vil gerne cykle nogen på stadion, hvis de har været op til fodbold i sin tid. På Gammelhavn for at opleve naturen. En tur igennem skoven, når den springer ud eller når den falmer. Vores dejlige by, hvor han kan fortælle masser af historier samtidig. Det vil han rigtig, rigtig gerne. Og så tænker jeg jo lidt, når jeg kigger på borgmesteren. Han er jo også god til at fortælle historie. Og jeg tror også godt, han kan cykle. Så måske han også bliver pilot. Man ved jo aldrig. Så tilbage til cyklerne, og det de kan, endnu en gang, vi skal hjælpes ad. Og jeg vil gerne, så tydeligt jeg kan, som muligt, fortælle jer, jeg skal nok gøre, hvad jeg kan, men I skal også fortælle det ud. Giv udtryk for, hvad det er. Snak med dem, I kender. Snak med alle dem, I møder. Dem, der nu spørger jer, hvad var det for noget, det der? Sådan vi får fat i de mennesker, der har en reel mulighed for at være med til at skabe nogle flere cykler. For vi må have et mål, et overordnet mål om, at vi får mange flere cykler placeret rundt på vores plejehjem og institutioner, så hvor folk kan bruge dem. Han der var en blærøvel, jeg gik i sko. Skal jeg også sige spændt på ham? Ja, nå, det skal vi kunne rumme. Så derfor erhvervslivet, hvis de hører det, så håber jeg, de siger, det der vi vil også gerne bakke op. Vi vil gerne hjælpe med at få nogle flere cykler til Middelfart. Og det vil vi i hvert fald bakke op omkring, og det håber jeg også alligevel, der hører det i dag. Så kunne jeg måske godt fortælle noget om cykler, men jeg ved faktisk ikke så meget om dem. Men det har vi heldigvis nogle andre, der ved noget om. Og det vil Søren hjælpe os med at fortælle. Så tak fordi I kom, og lyt godt efter. Tak fordi I gider at høre lidt på mig. Jeg kommer fra Cykling Uden Alder, og vi startede jo her for en del år siden efterhånden. Og med Middelfart har det været en dejlig, spændende, lang proces. Og det er jo på rigtig mange måder, at det er dejligt, at den lander nu her. Hvor vi faktisk får forskellige aktører på banen til at lave nogle af de her ting, som vi synes, der giver værdi i hverdagen. Altså hvor det er lokale aktører, lokale private erhvervsliv, der går ind sammen med kommunen og laver sådan et samspil der. Det synes vi er rigtig, rigtig godt. Og som Claus også sagde, altså vi skal i hvert fald arbejde sammen om at gøre Middelfart måske, synes alle her, det er et super fantastisk sted, men vi kan måske gøre det endnu bedre. Og det er jo ikke kun for dem, de gode mennesker, der sidder her. Jeg har allerede fået nogle røverhistorier fra Hans og fra Axel. Men ikke kun for jer, som skal ud og cykles med.
men for alle, som er omkring cyklerne her. Det er alle, som virkelig får en god fordel af det her, og virkelig får noget glædesbringende i det her, som kan ske omkring cyklerne. Bare forestil jer, når vi kommer tilbage efter en skøn tur på et af de fantastiske lokale steder, som du sagde der, Claus, med vind i håret og friske kinder. Det er jo skønt som personale at modtage sådan nogle skønne mennesker, som har været ude i luften. Om det så er frivillige piloter, der cykler rundt, eller om det er ældre, som er ude og få lidt ekstra vind i håret. Og så er det jo ikke for at kunne få meget vand på sparekassen, men det er måske tilfældigt, at lige er sparekassen. De er jo også meget aktive i foreningslivet, ved jeg. Og det var så også jer, der var først omkring det etiske regnskab i sin tid, tror jeg. Så der er rigtig mange ting, som gør, at det her det er rigtig lokalt. Og igen, tak fordi alle, der troede på det, og så videre, så videre. Men hvad er cykling uden alder for noget? Altså i virkeligheden er det noget meget lokalt her fra Middelfart. Det vil jeg lige vende tilbage til om de her to minutter, jeg har fået. Men cykling uden alder er noget, der startede for 4,5 år siden, cirka i 2012. Og det handlede egentlig om et godt naboskab, og om det, som du også sagde lidt måske, om at hjælpe hinanden. For det handler faktisk om, at en nabo kommer cyklende, og han er nabo til et plejecenter, hvor der jo sidder nogen, der er blevet lidt gangbesværet, lidt halløj, og skal have lidt hjælp med det. Og så ser han nogen, som ikke rigtig er så mobile, ikke rigtig kan komme ud og cykle. Og så spørger han så en, dengang 96, og i dag vores posterbrøj, han fylder 99, han er 99 i dag, så spørger han, kunne du ikke tænke dig at komme ud og cykle? Og han går jo også med sådan en fin, som du har her, men han kigger så på den der, han kigger på sine ben, og han tænker på sine 94 år, og så tænker han, laver du gas med mig, eller hvad? Men den gode nabo tænkte, der må være en løsning på det her. Så han kører hen, og så leger han sådan en her. Han leger simpelthen en rickshaw. Kører hen på plejecenteret og ser, om han kan finde Torgild der. Det kan så ikke. Men han møder et skønt personale, som siger, jeg finder dig en passager, så tager vi da en tur. Og det gør de så, og det er Susanne og Grete, og de er ude at cykle, og den gode nabo tænker, nu har jeg gjort dagens gode gerning, jeg skal ud og give en tur, osv. Men han kommer tilbage, fyldt med historier omkring København og Langlinje og alle de steder. Og han er fuldstændig opløftet over det her, hvor fantastisk det var. Det her møde, hvor man simpelthen bare kan sidde her i vinden og snakke sammen. Og så sker der det, at dagen efter, så ringer Susanne, som arbejder der på plejehjemmet, og siger, at du bliver simpelthen nødt til at komme ned igen. Den er helt galt. Nå, siger Nemo, hvad er der galt? Nu sidder der 10, der gerne vil ud og cykle. Så det skaber altså en glæde omkring det her. Men han kunne ikke løfte den alene, så han ringer ind til den gode kommune og siger, kan I hjælpe os? Og der er det lokale kommer ind, og han får fat i en, som faktisk er her fra Middelfart, som er med til at sætte det hele i gang. Og først er det 5 cykler, og nu er det ude i Danmark op mod 600 cykler i 70 kommuner. Så det er jo helt fantastisk, hvordan det har bredt sig. Men det sjove lokale her, det er faktisk, at Dorte, som var med, Dorte Petersen, hun er faktisk datter af Poul Erik Petersen, som er tidligere cykeldirektør her i Middelfart. Og som også har haft sit netværk sammen med Brønserud, som jo var direktør her i Frankrig. Så på en eller anden måde, så lander vi jo rigtig, rigtig spændende her i Middelfart. Det synes jeg bare lidt skægt. Og for det ikke skal helt løgn, så har hun også været praktikant i Middelfartposten. Så det er et rigtig lokalt, lækkert, spændende initiativ, vi sætter i gang her. Og så var det der med, kan man så komme ud og cykle? Jamen det kan man godt. Alle kan komme med ud og cykle. Alle, der har lyst til at bidrage til at være piloter måske. Vi kan jo møde op den 27. i den her måned, og der, hvor var det, vi aftalte der? Fænesund. Det var Fænesund, ja. Det er rigtigt. Klokken 10. Og den 11. det er så Ebo. Og der kan man komme ned og ligesom få en lille oplæring. Hvad vil det sige? Fordi når vi cykler fuldt loaded med sådan nogle stærke fyre som her for eksempel, og der sidder en passager bagpå, eller en pilot bagpå, så er vi jo let over 300 kilo, så vi skal vide en lille smule om, hvordan man gør det. Så det kommer vi at lære op. Og der er nogen, der kunne tænke sig en tur i dag, når den gode borgmester engang har klippet snoren her, så er der også mulighed for det, for vi er der i hvert fald 2, der kan cykle lidt og måske også vise, hvordan det foregår. Men tillykke til Middelfart, tillykke til alle sammen med de flotte cykler. Tak for ordet. Ja, kære alle, det er selvfølgelig rigtig dejligt for mig at deltage her i dag. Jeg kommer lige ude fra Strib, hvor jeg vil være med til 70 års jubilæum. Jeg måtte gå og rejse mig fra et rigtig veldækket bord. Det er noget, det ikke desserter, det var citronformage, så jeg kan sige, ja. Det var lidt ærgerligt. Men jeg fik lov til at gå lige før underholdningen, for jeg skulle ind til det her projekt her. For jeg var ude til 70 års jubilæum i det hele dengang blev dannet i 1946.
Strib, Invalide og Folkepensionistforening. Og nu er den jo lavet om til Strib Røgle Pensionistforening. Og de synes selvfølgelig, at det var helt i orden, jeg gik herind på slipsnoren. Og der er altså sket en udvikling fra, hvordan man gebærdede sig i pensionistforeningen for 70 år siden, og hvilke projekter man så har her 70 år efter, ikke mindst over for de ældre. Cykling uden alder er jo nemlig et yderst sympatisk projekt, der bygger på frivillighed og et ønske om at give ens medmennesker gode oplevelser i hverdagen. For tanken bag projektet er, at cykelglade frivillige har muligheden for at booke en af disse rickshawcykler og give vores ældre medborgere en tur rundt i byens gader eller ude på grusstierne ude i vores skønne natur. Cykling uden alder er også med til at skabe en ny og anderledes relation mellem byens generationer, der til trods for, at man måske er forskellige steder på livets landevej, stadig har det til fælles, at vi lever og bor sammen her i Middelfart Kommune. Jeg vil også gerne benytte lejligheden til at takke Middelfart Sparekasse ved Claus Hansen for sponsoreringen af den ene af vores foreløbige to cykler. Et projekt, som cykling uden alder er med til at skabe endnu mere velfærd, end den vi som kommune er forpligtet til at levere. Og disse ekstra portioner af velfærd kan kun lade sig gøre, hvis det lokale erhvervsliv, frivillige mennesker og foreninger og vi som kommuner løfter i flok. Og det er cykling uden alder her i Middelfart et rigtig godt bevis på. Derfor håber jeg og tror jeg også på, at de to cykler her bliver til flere i fremtiden, og måske også forhåbentlig i nærmeste fremtid, så endnu flere cykelglade frivillige mennesker kan give flest muligt af byens ældre medborgere. For det første frisk luft og vind i året, såvel som nye og gode oplevelser, der kan være med til at berige hverdagen. Og med disse ord ønsker jeg projektet Cykling Uden Alder rigtig god medvind derude på cykelstierne. Så Claus kan komme op på en af dem og give mig en tur. Værsgo. Pia, der blev nævnt i talerne, hvis man nu er interesseret i at melde sig under fanen og tage ud og cykle med folk, kan du fortælle lidt om, hvordan kommer man i gang med det? Man går ind på nettet og finder hjemmesiden cyklingunalder.dk, og derinde der kan man klikke sig ind som pilot, og der er nogle oplysninger, man skal skrive det, og så også man kan gå ind og klikke sig på, i hvilket område man gerne vil cykle som pilot. Så sådan jeg har forstået, så får jeg besked om det, og jeg er jo den, der ligesom skal koordinere det her i Middelfart Kommune. Ja, du er, hvad kan man sige, Middelfart Kommunes koordinator på projektet. Ja. Du koordinerer, ja, at der kommer folk ud til de rigtige steder og så videre. Ja, altså jeg er i hvert fald med til at skal erhverve frivillige til de her cykler, og så samtidig med også være med til at få dem oplært til at blive pilot, og ja, prøve at få tingene til at køre. Vi skulle jo gerne have de her cykler ud og køre en hel del. Kan vi lige slå fast, hvis man er interesseret, hvornår var det nede på Duerfæn i Sund? Altså ned på Fennesund, der har vi også en indvielse, fordi den ene cykel kommer ned og står på Fennesund, og det bliver den 27. oktober kl. 10, vi starter, hvor det også bliver lidt festligt dernede, hvor alle, der er interesseret, er velkommen til at komme forbi og kigge. Ja. Og så den anden cykel kommer ud og står på Ebo Plejecenter ude i Ejby, og det er en indvielse, den holder vi den 11. november, og det er også kl. 10. Og der er alle også velkommen til at komme forbi. Og der kan man blive udlært til at blive pilot og stille spørgsmål osv. Så hvis man nu var interesseret i at blive frivillig og tage på cykeltur med de ældre en gang imellem, så skulle man egentlig bare møde op til de to arrangementer? Ja, ja, og det der er så perfekt ved det her projektkoncept er, at du melder dig ikke til en gang om ugen eller en gang hver 14 dage. Du booker dig ind og siger, i dag eller i morgen har jeg tid og lyst til at komme ud og køre med en beboer.
som man gør, når man har tid og lyst. Det vil sige, at alle informationer om, hvordan man bliver frivillig og arrangementer, det kan findes inde på den her hjemmeside. Ja, eller man er også meget velkommen til at kontakte mig på mail pia.conradsen@middelfart.dk. Nu har I fået to cykler, kan man sige. Den ene foræret af sparekassen har vist sig som et godt eksempel, men I ønsker jer vel endnu flere cykler? Ja, det ville være fantastisk, hvis vi kunne få en cykel til hvert plejecenter her i kommunen. Ja. Pengene til de her cykler, de skal komme fra det lokale erhvervsliv? Ja, sådan som det ser ud lige nu, så skal det, ja. Ja. Så vi skal ud og finde nogle sponsorer. Så hvis man lige skulle sidde og synes, det er en god idé, og har lidt penge i kassen, så endelig støt op. Ja, ja, meget gerne. Vi tager imod.